Hej, jeg hedder Kim Øksle fra hypnotiseret.dk. Jeg har erfaret, at der er rigtig mange unge mennesker, som bruger medicin for at komme af med angst i forbindelse med eksamener og prøver og jobsamtaler og alt muligt andet, hvor man skal lave en præstation. Og hvor der selvfølgelig kommer en nervøsitet eller måske endda angst og stress op til den her præstation. Og det at bruge medicin til at dæmpe sin angst, det kan jeg godt se, at det virker som den nemme måde at komme af med sin angst på. Vi drømmer nok alle sammen om, at der er en eller anden form for magi eller pille eller noget, der lynhurtigt kan tage det væk, som man ikke vil have. Men det er jo ikke den rigtige måde at gøre det på, fordi angst og stress i det hele taget er en naturlig reaktion, som sker i os mennesker, når vi skal præstere noget. Og det alle, der optræder med noget, oplever også, at det faktisk gør dem skarpere eller stærkere i forbindelse med sådan en præstation. Så det ideelle ville jo være, at man kunne lære at tøjle den her angst og det her stress, der opstår helt naturligt, og dermed faktisk ende med at skabe en bedre præstation, end i stedet at lægge en dæmper på ens naturlige reaktioner i krop og hjerne. Så den her video, der vil jeg tale lidt om, hvordan det er, vores krop reagerer, og hvordan man kan regulere sig selv. Så i slutningen af videoen, der vil jeg lave en lille hypnoseøvelse med dig, hvor du selv kan prøve, hvor meget det egentlig hjælper at bruge din opmærksomhed, hvordan du kan skifte opmærksomheden og tøjle dine egne følelser omkring det her. Det er jo følelser i sidste ende. Følelser er altid det, som vores hjerne fortæller os, at vi skal gøre. Så hvis du er interesseret i at høre om, hvordan man kan finde en naturlig vej igennem til at komme af med stress, så bliv hængende. Nå, jeg har hørt, at rigtig mange mennesker tager den her pille her, fordi det virker som den nemme udvej. Jeg kan huske, at jeg har set en vittighedstegning, hvor der står en person op ved den kø, hvor man kan få terapi og den sunde vej til at komme af med sine problemer, og så er der en uendelig kø til den, hvor man bare skal få en pille, der tryller det hele væk. Så det er nok sådan, det virker fristende. Og det virker måske også fordi, eller det er måske fordi, man tror, at angst og stress og sådan noget, at er sådan, man er. At fordi man har oplevet det mange gange, så oplever man det som noget, der ikke kan gå væk. Og det er nok bare sådan, man er bygget. Men det er jo ikke sådan, det er, for der er jo ingen, der er født med hverken stress eller angst. Det er jo noget, man har lært i andre situationer. Det er helt naturligt, som jeg sagde i indledningen, at når man skal præstere noget, så reagerer man også med at krop og nervesystem bygger sig op til at præstere noget mere. Så hvad er det egentlig, man oplever helt præcist i forbindelse med en præstation? Det er de her flugtreaktioner og kampreaktioner. Og der går hjernen altså i en helt anden tilstand, end når man er sig selv normalt. Og der er nogle funktioner, der lukker ned, og derfor kan man godt, hvis man er i den tilstand, hårdt ramt af den tilstand, opleve, at man har svært ved at kontrollere sin krop, og man har en dårligere fokus, fordi man har virkelig en fokus på at slippe væk, eller bliver lidt, måske lidt småirritabel, fordi man er mere i sådan en kamptilstand. Så det handler jo om at kunne tøjle alt det her til den bedst mulige præstation i forbindelse med eksamen. Så, hvad er det egentlig, der sker i forbindelse med en eksamen? Jeg vil bede dig om nu at tænke på en konkret præstation, du har stået overfor, eller som du måske står overfor og snart skal igennem. Så du kan gøre det her med åbne øjne eller lukkede øjne. Jeg beder dig om nu at fokusere på den her situation. Se det, som om du er der lige nu. Og lev dig ind i, at du er til stede lige nu, der hvor du skal lave den her præstation. Så læg mærke til det, du ser for dit indre blik, hvor du er henne. Hvad er det, du ser? Læg mærke til, om du har nogle sådan indre tanker. Det kan være nogle ting, du siger til dig selv, nogle ord. Og så læg rigtig meget mærke til det, du kan mærke i din egen krop.
at lægge mærke til, nu løber jeg lige hurtigt kroppen igen, det du kan mærke, når du tænker på den her præstation, du skal igennem. Mærk til, om der er noget omkring hals og brystkasse, omkring maven måske. Det kan også være, at der er noget, der har ændret sig omkring i hovedet, kæben, øjnene eller hovedbunden. Det kan også være, at der er noget i hænderne. Og nogle mærker også noget i benene, der fødderne. Så læg mærke til dine reaktioner, når du tænker på, at du er til stede i den her situation lige nu. Som om du skal til at lave den her præstation lige nu. Godt. Og nu må du godt vende tilbage til her, den her video her. Du sidder, du skal ikke præstere lige nu, du skal bare se den her video. Der er jo en god nyhed til dig. Hvis du kunne mærke en reaktion, en fysisk reaktion, på, når du forestiller dig den her situation, så ved du jo nu, at det du oplever, det er måske stress eller angst eller nervøsitet. Det kan være en eller anden form for ubehag. Det ved du nu, at hvis du kan opleve det nu her, bare ved at forestille dig det, så kan det ikke have noget med din præstation at gøre. Tænk lige over det. Men hvorfor ikke? Fordi lige nu er du i gang med at se den her video. Du er ikke i gang med at præstere. Så det har ikke noget med den konkrete præstation at gøre, men det har noget at gøre med, at du lige nu simulerer en form for trussel i den her situation. Og når du eller din hjerne simulerer hele den her trusselsituation, hvor du er under pres, jamen så reagerer din krop også. Så det er helt naturligt, det skal du kun være glad for, at den faktisk giver op og gør klar til at præstere noget mere. Så når der er mange, der vælger at tage medicin for at dæmpe den her helt naturlige reaktion, så er det så fordi, den her reaktion bliver for kraftig, og de ikke kan styre den, og det bliver alt for ubehageligt og umuligt at styre. Så nu skal vi et helt andet sted hen. Forestil dig nogle af de gange, hvor du er rigtig glad. Det kan være, når du hygger dig sammen med vennerne, eller en god ferie, eller en aktivitet, som du laver. Der er mange, der dyrker sport, eller bare går en tur, hører musik. Det kan også være, at du har en helt særlig aktivitet, som du gør, og når du gør det og virkelig er fokuseret indlevet i det, så har du det rigtig godt. Så lige nu mærk de her følelser her, og forstærk dem. Du kan lukke øjnene lige nu, og så virkelig være til stede i den situation, eller de situationer, hvor du virkelig er helt fokuseret. Du er kun i den her dejlige situation, hvor du har det godt. Du er tryg. Du er måske i flow. Og du har det rigtig, rigtig behageligt. Fyld op med masser af god energi. Tillad dig selv at mærke lige nu, hvor godt du har det i den her dejlige situation, hvor du er i gang med gode situationer, oplevelser, som gør dig glad. Og byg det op. Forestil dig, at hver gang jeg nu knipser med fingeren, så bliver den følelse eller de følelser af det gode, alt det energi, du har, det bliver stærkere. For hver gang jeg knipser nu. Tillad dig selv, at det spreder sig ud i hele kroppen. Den her gode fornemmelse, når du har det rigtig godt, bliver kraftigere nu. Og du kan måske mærke det hele kroppen. Det stråler ud fra nogle dele af kroppen og breder sig til andre dele af kroppen og bliver kraftigere nu. Og lad det her, hele den her samlede oplevelse af at være sprængfyldt med energi fra den her gode oplevelse, eller alle de andre situationer, lad den blive 10 gange så kraftig. Nu med en stor kraftig indånding. Lige præcis. Og du må gerne trække vejret ind. Og så hold den gode fornemmelse, du har i kroppen lige nu.
Hold fast i det. Alt det indre billede, du har skabt lige nu, hold fast i det. Og så med den tilstand, du har lige nu, tænk på det der præstationssituation, du havde lige før. Prøv at tænk på det nu, heroverfra, hvor du har det godt. Og læg mærke til, at det føles anderledes at tænke på det nu. Så den samme situation, som du tænkte på lige før, den føles nu anderledes. Og det er endnu et bevis på, at den måde, din egen indre tilstand er på, den bestemmer, hvordan du oplever en situation. Fordi i sidste ende, der er det, hvordan din hjerne tolker den situation, du er i, og også tolker den situation, du forestiller dig at være i. Det bestemmer, hvordan du har det i den konkrete situation. Så derfor, hvis du har haft en god oplevelse med det her, så del den endelig med alle mulige andre, så de også kan få den samme gode oplevelse, og forhåbentlig indse, at der er enormt store muligheder for faktisk at ændre på angst, stress, nervøsitet og ubehag i forbindelse med præstationer, som eksamen, jobsamtaler, køreprøver og alle de andre situationer, hvor man er lidt ekstra under pres, som vi alle sammen kommer igennem. Det er muligt at ændre. Og når du gør det ved at ændre din egen indre oplevelse, så er der ikke nogen bivirkninger. Der er ingen bivirkninger ved det. Det er naturligt, og du lærer naturligt at være i det. Og den gode nyhed er, jo flere gange du gør det, jo nemmere bliver det. Så jeg håber, at det her var en god oplevelse, og jeg håber, du har lært noget. Og som sagt, endelig send den videre til nogle andre, del den med dem, du tænker, der kunne have nytte af. Det var Kim Øksle fra hypnotiseret.dk her. Ja.